De ser nu, at tsunamien kommer ind mod land, og menneskerne når ikke at blive advaret i tide, så de når ikke væk. Man kan se, når vandet skyller ud, hvor stor en skade en tsunami gør, hvis den rammer huse. Når der er en alarm, kan menneskerne nå at komme væk i tide, inden tsunamien rammer.